Hej og velkommen til SpursTalk.dk, din danske podcast om alt Tottenham Hotspur. Mit navn det er Kevin Smith, og jeg er din vært på denne podcast. Måske har du hørt mit navn før. Jeg har nemlig før lavet en podcast, der hedder PL Fix, hvor vi runde efter runde var nogle gutter, der snakkede Premier League igennem. Det har vi valgt at kaste os væk fra, og derfor så jeg jo muligheden for at kaste blikket mod den eneste klub, jeg egentlig rigtig holder med og har holdt med i over 20 år, nemlig Tottenham. Her på SpursTalk.dk, der dykker jeg ned i alt, hvad der rører sig omkring vores elskede klub, lige fra kampoptakter og analyser til transfers, nyheder og opfølgning på de største øjeblikke på banen eller de største nedture. Podcasten udkommer hver uge på Spotify og Podimo, men hvis du egentlig lige vil have den fulde oplevelse, så skal du prøve at tjekke os ud på YouTube. Her får du videoer med alle mål for kampene. Der kommer highlights og analyser, ligesom der også vil være på Spotify og Podimo, men der vil altså også være opfølgning på udtalelser fra spiller og trænerstab her efter alle kampene. Og det vil selvfølgelig være med billede på, så derfor så YouTube vejen at gå, hvis det var noget, der kunne have sin interesse, eller så vil der bare være den helt almindelige podcast herinde, hvor vi laver preview af alle kampe fra Premier League, Europa League, Carabao-cuppen og FA-cuppen, og så selvfølgelig kommer jeg med mine reaktioner efter kampene og laver altså det, der hedder et review. Så uanset om du er med os i medgang eller i modgang, så længe du er Tottenham-fan, så er du mere end velkommen. Velkommen til SpursTalk.dk. Mit navn er Kevin Smith. Come on your Spurs. Vi springer direkte til det ubehagelige og får det hurtigt overstået, nemlig kampen mod Liverpool, som endte 3-6. Vi var aldrig rigtig med i den her kamp, og Liverpool de kom alt for nemt frem til chancer. Det mindede hårdt sagt om ungdomsfodbold på så lavt niveau. Det var bare lang bold efter den hurtige mand op foran, og bum, så løber den ned og scorer. Der var ingen struktur defensivt i den her kamp, men det er jo også, hvad man kan forvente med den spilstil. Altså, vi ser det jo gang på gang. Vi står højt, og der kommer lang bold, og de løber ned og scorer. Og det er jo ikke Dragusin eller Grace eller nogen andres fejl. Det er jo, den her spilstil er bygget op til, at Romeo og Van de Ven kan spille. Og når Van de Ven ikke er med specielt, så ser vi bare, at vi bliver straffet. Ydermere, så er der jo også en anden ting i det. Altså, det er en måde, vi bliver straffet på. Vi bliver altså også straffet gang på gang, når Liverpool de kommer ned til kanten af vores felt og vil lave et cutback. Liverpool-spillerne, de stopper, men vores forsvarsspillere, de løber bare direkte ind og stiller sig på stregen inde ved Fraser Forster, hvilket gør, at de her Liverpool-spillere bare bliver helt fri. Jeg savner simpelthen nogen, der tager noget ansvar og tager den markering på deres mand. Nu var vi heldige et par gange, hvor det er, at vi egentlig burde være blevet straffet, hvor det er, at de så rammer Jet Spencer 2 omgang for eksempel, og andre gange, hvor de skyder lige forbi stolpen på de her cutbacks her. Men altså, havde Liverpool været mere effektiv, end de egentlig var, jamen så kunne den her kamp jo ende 10-3. Altså, det var jo helt håbløst forsvarsspil. Og det er virkelig noget, Arnhem bliver nødt til at kigge ind i. Og så også apropos de her tilbageløb her. Jamen, fint nok, at forsvarsspillerne, de løber med de forreste mænd, men anden geled, der løber vi så langt bagved. Altså, Bissouma og Pape Matar, det er de mest dovne tilbageløb, jeg længe har set. Og jeg kan egentlig rigtig godt lide Pape Matar, og håber egentlig også, at han har en stor fremtid i klubben. Og han er stadigvæk en ung spiller, men Bissouma havde jeg eddermame forventet mere af. Altså nu var en Postecoglou ude med riven mod Timo Werner, der ikke løber nok og ikke har lederskab nok. Ja, så skal han da også være efter Bissouma, tænker jeg. Jeg ved godt, det ikke er måden at gøre det på, og så taber han da også snart hele omklædningsrum, hvis det er, at man er ude efter alle spillere i medierne bagefter. Men Bissoumas tilbageløb ved, nu kan jeg ikke engang huske, hvad mål det var, der var så mange. Det var jo så horribelt. Han kommer lundende bagved, og der kommer et cut, og der bliver bare scoret. Altså, det ser så skidt ud. Men det er jo også bare Bissouma i en nødskal. Han kan spille et par gode kampe, og så tror han er kongen af verden, ligner det, og så slækker han bare på det. Men nok om det. Det er egentlig det, der sådan kort sagt sker i den her kamp. Det er, at Liverpool, de kører bare
de lange bolde kontra maskinen, og det straffer os hårdt. Tottenham, de kommer ikke rigtig med den her kamp her, på trods af, at vi laver 3 mål, men de mål, de gør ikke nogen forskel, udover 1-2-mål til Maddison, hvor vi så skulle have prøvet at have gjort noget derfra, men der bliver vi jo straffet få minutter efter, og så er den kamp faktisk færdig. Men skal vi lige prøve at tage noget positivt med fra en rædderlig kamp, så er det jo selvfølgelig, at Solanke kom på tavlen i Premier League, og så også, at Maddison, han er begyndt at finde lidt sig selv igen, og nej, det var ikke hans bedste kamp. Altså, han laver et mål, og han er med til at skabe noget kreativt, og han får en del frispark imod sig. Så jeg synes egentlig, at han er begyndt at bevise sig lidt, og jeg håber, det bliver ved. Altså, det er lang tid siden, jeg kan huske, at Maddison, han har været så involveret i 3 kampe i streg, og jeg snakker selvfølgelig Southampton, United og i Liverpool-kampen. Og så skal vi altså også lige ud og forsvare en af vores egne. Fordi nu kan jeg ikke huske, om det var Gary Neville, eller i hvert fald så en af de andre såkaldte eksperter over England. De var ude med riven mod Jet Spence, og det bliver vi simpelthen nødt til at kommentere på. Altså, Jet Spence, han spiller ude af position. Han har været spillet fast i 1,5 uge for Tottenham. Og så er han altså op mod Premier Leagues bedste spiller, Mohamed Salah. Altså, den kritik, den er helt væk. Og det er den jo bare tit. Altså, de skal skabe overskrifter derovre, og jeg synes simpelthen, det er under al kritik, at man går efter Jet Spence i den her situation her. Altså, hvad skal man gøre? Jeg synes egentlig, udover det mål der, at han egentlig spiller, som Ange han gerne vil have. Altså, han prøver at spille den ud nede bagfra, og man ser den her powerfysik, han har, og vi har også set bare den halve time over på højre siden, hvor god han egentlig kan være. Så giv nu lige manden lidt tid, inden I bare saver ham ned. Og med det så hopper vi altså videre til næste emne. Ange in og Ange out. Det er nemlig sådan, at inde på de forskellige fangrupper inde på Tottenhams sociale medier, og det er både de danske og de engelske, så er der 3 overskrifter, der ligesom går igen. Det er sådan, behold Ange, for hans trup er hårdt ramt af skader. Fyr Ange, fordi nu har vi lukket 13 mål ind, 3 hjemmekampe, og fordi han er så stedig i forhold til den her baglinje. Og så er der den sidste, som vi har hørt i rigtig mange år og sæsoner efterhånden, nemlig Levy out. Og den kommer nu på baggrund af, at han har købt teenager. Og hvis vi nu starter, hvor vi lige sluttede her med Levy out, så nej, han har lavet sine fejl igennem tiden, må man sige. Han har også lavet nogle gode ting i forhold til, at vi har fået en masse penge ud af nogle spillere. Derimod har han så også lavet noget, hvor vi ikke har kunne komme af med spillerne, fordi han har været så stedig. Så der er selvfølgelig, jeg kan godt forstå kritikken af Levy til dels. Men lige i forhold til det her, at fordi han har købt teenager, så skal Levy ud. Den køber jeg ikke helt, fordi hvilke klubber køber ikke teenager? Det er jo dem, der er penge i, det er dem, der er salg i, det er dem, folk gerne vil se oftest. Og hvis man skal køre butikken rundt her i Tottenham, som jo, altså, det er jo et firma, det er en fodboldklub, men det er lige så meget business. Altså, så kræver det altså også, at vi har noget ungdom, vi kan køre videre på. Og Archie Gray er spændende talent, Bergvall ser også spændende ud, så det er jo noget, vi bliver nødt til at have købt. Det, der så bare ikke er nogen, der havde regnet med, det var, at vi havde haft så mange skader til nogle af de ældre spillere. Det var jo meningen, at de skulle køres langsomt ind, og ikke bare have 90 minutter bag i eneste kamp, som Archie Gray har fået her på det sidste. Det er så godt for hans udvikling, men det havde også været godt, hvis han havde nogle af de ældre at læne sig op af. Det er jo ikke Levys skyld, at der er så mange skader, så den køber jeg ikke helt, i hvert fald ikke lige i forhold til det argument. Og hvis vi så tager den her med behold Ange, fyr Ange, den tænker jeg, den kommer vi lige ind på, sådan, hvad skal man sige, den fletter vi lige sammen. Fordi jeg kan sagtens forstå, at man tænker behold Ange, fordi det er jo ikke hans skyld, at truppen den er hårdt ramt af skader. Man kan sige, at det er til dels hans skyld med Romeo Van de Ven. Dem spillede han for tidligt, tænker jeg. Det kan også være en fysisk stab, der har anbefalet det. Det ved vi jo ikke noget om. Men når det er sagt, uanset hvor mange skader han har, så har jeg sådan lidt, så er det som træner dit ansvar at kigge på, hvilke spillere man har til rådighed. Altså, og så spille ud fra det. Men, altså,
hvem husker ikke den der horrible kamp mod Chelsea i sidste sæson, hvor det er, at man ser Højbjerg og Erik Dyer nede i forsvar til sidst, og vi er 9 mand på banen, og alligevel så står vi højre, altså vi står jo over på Chelseas banehalvdel, og så har de Jackson foran, der bare bliver ved med at kunne løbe dybden. Så stedig må man simpelthen ikke være, at man ikke kigger på den trup, man har, og så justerer derefter. Det er fint, man har den der plan A, når man har alle klar, at så vil man stå sådan her, fordi vi har Mickey Van de Ven, der kan løbe dem her op. Den køber jeg, det er fint, men jeg kan sagtens forstå, og jeg er også enig i, at der skal være en plan B, når vi ikke har de spillere til rådighed. Hvad gør vi så? For ellers så ser vi for meget af det her, hvor der ikke er noget kontinuitet i resultaterne, og det er fuldstændig fugl og fisk. Så jeg er ikke der, hvor jeg siger fyr Arnsch, men jeg er der, hvor jeg godt kunne tænke mig, at bestyrelsen siger, enten så begynder vi at have en plan B, eller også så er det andre græsgange, du skal på. Og så er der jo selvfølgelig også et transfervindue, som også bliver relevant for Arnsch, fordi når man spiller på den her måde her, den her kompromisløse måde med den her baglinje her, så nytter det ikke noget kun at have Mickey Van de Ven med fart dernede, og her snakker jeg selvfølgelig centerbacks, så bliver du altså nødt til at have en mere, fordi at vi har jo set Mickey Van de Vens baglår, de er lavet af varm leverpostej. Altså, de går i stykker, fordi der er så mange sprinter, han skal tage. Og han kan altså ikke spille alle kampe. Vi har rigtig mange kampe på programmet med de ligaer, de pokaler og pokalturneringer, vi er med i, og Europa League og selvfølgelig Premier League. Så vi bliver simpelthen nødt til at gå ud og se, om vi kan finde en anden hurtig stopper, så vi kan hvile Van de Ven lidt, eller når han får skader, at vi kan bruge ham, hvis det er den her måde, vi gerne vil spille på, og bestyrelsen så derefter bakker op om Arnsch, jamen så er det det, der er brug for. Så i min optik, så er det sådan her. Giv Arnsch i hvert fald måneden ud. Vi møder Nottingham Forest Boxing Day, og så har vi Wolverhampton også. Derefter, så hvis han ikke får de point, han skal i de 2 kampe, så møder vi altså Newcastle og Arsenal, og vi har det altid svært mod Newcastle, og Arsenal, det er en kamp for sig selv. Det kan blive fugl eller fisk mellem os. Så hvis han ikke vinder, altså jeg vil faktisk sige, får han ikke de 6 point mod Nottingham Forest, og som er godt spillende, og Wolverhampton, som har problemer med nu at få en ny træner og starte godt ud med 3-0 mod Leicester. Altså får vi ikke de point, så kan vi jo også godt gå en januar møde, der ser sort ud mod Newcastle Arsenal, som sagt. Og så ser jeg altså ikke en fremtid for Ange Postecoglou. Så den her måned, den er virkelig vigtig for Ange. Og med det sagt, så hopper vi altså videre til kampen på City Ground Boxing Day, nemlig Forest mod Tottenham. Det er en kamp, som bliver så intens. Vi har et hold, der prøver at cementere sig i top 4 efter deres flotte kampe mod Villa og Brentford, hvor de hiver 6 point hjem. Og ser man på os, så er vi jo et helt andet sted. Vi ligger midt i tabellen. Vi har dog lige vundet 5-0 mod Southampton, men derefter en shaky kamp mod United Carabao-cupen, hvor vi var lige ved et dummere staller sidst, og så fik vi da også lige ørerne i maskinen mod Liverpool. Så den her kamp her, den bliver vigtig for begge hold, fordi jeg tror, at vinder vi ikke den her kamp her, så tror jeg altså, Arnsch han ryger, hvis ikke han lige får lov til at også få Wolverhampton-kampen med. Omvendt, så kan Nottingham Forest altså lægge yderligere afstand til os, der prøver at komme derop i top 4, altså United og Tottenham, må ikke også de forventes skud på et eller andet tidspunkt den her sæson, så alle point er vigtige for dem. Og så er det jo ikke kun os, der ligger der. Det er jo helt mærkeligt at lige skulle sige dem også, men City ligger jo også dernede. Så det er bare med at få skrabet alle de point sammen, som Nottingham Forest kan, hvis de vil skabe miraklet og komme i top 4 og Champions League. Selve kampens forløb tror jeg, at det bliver, altså Nottingham Forest de er kendt i den her sæson for det der høje presspil, og så kontra på Elanga og Hudson-Odoi. Og det tror jeg jo selvfølgelig, det ved jeg, det kan gøre ondt på Tottenham, i og med at vi ikke har Mickey Van de Ven med. Og jeg spår ikke, at Arnsch han har ligget derhjemme og tænkt, det er i dag, jeg laver det her om. Så der får vi vores problemer, og vi skal virkelig være skarpe på at få lagt vores pres rigtigt, så det ikke kan få lov til at lægge de her kontra her. I forhold til vores spil,
så er det jo godt, at vi har en Kulusevski i stor form, og en Maddison, der begynder at bide sig fast igen efter et par okay gode præstationer her mod Southampton og United og til dels Liverpool. Jeg tror faktisk, vi kan få åbnet en masse op her med deres småspil, de har vist her på det seneste, og Solanke i målform. Så jeg spår egentlig kampen her til at ende 3-2 til Tottenham. Jeg nægter at tro på, at vi kan holde et clean sheet i resten af den her sæson, sådan som det her forsvar her, de spiller. Men derimod har vi også set et Tottenham-hold, der kan lave rigtig, rigtig mange mål. Så en målrig affære, 3-2 Tottenham, og hvis vi skal prøve at putte nogle målscore på, så er jeg ret sikker på, at vi i hvert fald har en Kulusevski i stor form, der laver en enkelt pind, Solanke lige så, og så håber jeg for alt i verden, at sådan han kommer i gang og får scoret. Han ligner bare en mand, der har brug for selvtillid. Og det var egentlig alt for den her udgave af SpursTalk.dk. Det var en meget kort episode, i og med at det lige var den første, så det er lige en lille prøveperiode. Vi lige kører de her små afsnit i, og derefter så begynder vi at bygge på med, som jeg var inde på i starten, nemlig de her interviews fra kampene, hvor vi går ind og analyserer på dem og diskuterer dem, og så selvfølgelig målscoringerne. Er der andet, du godt kunne tænke dig, der kommer med i den her podcast, hvor du tænker, du er ikke helt vejen rundt om Tottenham, der mangler lige noget? Jamen, så kom der gerne med det. Og det kan du altså gøre inde på SpursTalk.dk's Instagram-profil, eller inde på Facebook-profilen lige så SpursTalk.dk. Og ellers så er der ikke andet end at sige, come on, your Spurs.